Dette er Amalie og Anne-Louises video. Ja, vores forløb det startede med en dokumentarfilm, der fungerede som introduktion til imperialismen, der hed White King, Red Robber, Black Death. Via den her dokumentar, der fik vi det første indtryk af stormagterne og koloniernes rolle i verden, og verden dengang fungerede på en helt anden måde, end den vi kender i dag, eksempelvis inden for straf. Ja, og det første punkt, som vi havde under det her emne, det omhandlede Europas dominans og selvforståelse, hvor vi fik indblik i, hvor stor en rolle Europa spillede på daværende tidspunkt. Netop på grund af denne magt fra Europas side af, så havde europæerne udryddet oprindelige befolkninger og skabt nye stater, hvor de hvide var de dominerende. Det afrikanske kontinent var præget af europæiske lande som Storbritannien, Frankrig, Belgien, Italien, Portugal og Spanien, som også prægede store dele af Asien. Årsagen til at Europa kunne have den her store magt, det var på grund af deres udviklede teknologi og økonomi og videnskab. Og Vesten havde en selvforståelse, som var præget af de socialdarwinistiske teorier af Herbert Spencer, som hed The Survival of the Fittest. Ja. Og andet område, vi beskæftigede os med, det var motiverne til imperialismen, hvilket vi delte op i 3 kategorier, som var de magtpolitiske, økonomiske og ideologiske motiver. Og de magtpolitiske motiver var meget præget af geografien, altså hvor det var mest praktisk at skabe kolonier med hensyn til handelsmuligheder og lignende. De økonomiske motiver de handlede om handelsvarer og råstoffer, samt generel investering. Den marxistiske Immanuel Wallenstein så, at stormagterne udnyttede kolonierne for selv at komme videre i udviklingen. En mand, der hed Walt Whitman Rostow, mente, at handel mellem stormagterne og u-lande det var godt, fordi det medførte økonomisk vækst for begge parter. Og de ideologiske motiver var præget af nogle ønsker, at deres tro og budskaber skulle spredes til resten af verden. En mand, der hed Kipling udtrykker igennem sin digte, at imperialismen er noget godt, og at det er den vestlige verdens pligt, hvilket i nogen grad blev udtrykt som en byrde. Ja. Og så det tredje og sidste punkt, det var omkring udviklingsoptimismen og stormagterne. Og der arbejdede vi ud fra tabeller, hvor vi blandt andet undersøgte den generelle udvikling op til 1. verdenskrig. Så vi på fremskridtet videnskab og teknologi og produktion. Og så kiggede vi på de vigtigste stormagters styrker og svagheder, og så til sidst så havde vi noget med omkring Danmark, hvor vi fokuserede på deres rolle og på hvordan vores sikkerheds- og udenrigspolitiske situation den var.